sige, at der var noget, der var lidt tættere på, og det føles meget federe for os. Så det er dejligt at se, hvor mange kommer til. Det næste nummer er relativt nummer. Det hedder Salamander. Hvis det er lidt mere, der tjener, du måske har spist, der vil ske med dig. Hvis jeg får det. Yeah.
som kommer her til efteråret. Så vi glæder os til at komme ud. Tror I det er muligt, at der er noget, der skal blive ved at skaffe en lille mere til? Thank you.
efter. Så jeg. Let's be the night of time, so tired.
Nu spiller vi vores sidste nummer i alt det glemte. Yeah.
også ikke, du er.